Hvordan kan vi blive bedre til at bruge skolen som idrætsarena? Det har været temaet for en af de rigtig gode debatter her på idrætsmødet, og derfor har vi nu trukket et par af deltagerne i den debat med herude i teltet til ligesom at forsøge at føre debatten lidt videre og prøve at perspektivere den en lille smule. Rigtig hjertelig velkommen til mine to gæster her, Bjørn Nerfeldt fra Dansk Skoleidræt og Signe Asfær Rasmussen, også fra Dansk Skoleidræt. Først og fremmest skolen som idrætsarena. Ja. Er vi gode nok til at bruge skolen som idrætsarena, som det ser ud lige nu, eller skal vi blive bedre, og hvad kan vi gøre for, hvis vi skal gøre det endnu bedre og endnu mere? Hvad kan vi som gøre for det? Jeg tror, det kommer lidt an på, hvordan man anskuer det. Hvis vi skal se det igennem det, der har været en lov i forhold til, at alle skoler skal arbejde med idræt og bevægelse i gennemsnitlig 45 minutter om dagen, så er vi jo ikke i mål. Der er omkring halvdelen af landets skoler, der siger, at de er i mål med det. Så der er vi jo ikke i mål, og det kan jo godt blive bedre. Men hele titlen skolen som idrætsarena er jo også noget, vi bliver nødt til at nuancere i forhold til at sige, at skolen er jo en dannelsesarena, en læringsarena og en trivselsarena, mere end det er en idrætsarena. Og der er vi jo som organisation, og også noget af det, der blev talt om i formiddagens debat omkring, der bliver vi jo nødt til at være meget tydelige omkring, at idræt ind i skolen skal jo understøtte skolens agenda og skolens grundformål. Og det er jo at fremme alle børns læring og trivsel. Så når vi bruger idræt, så skal vi se det som et middel til det. Og det kan vi jo gøre både ind i idrætsundervisningen, som allerede er et eksisterende fag i skolen, og så kan vi jo gøre det gennem det, vi kalder bevægelse, som er alt det andet, hvor man integrerer det ind i den boglige undervisning, eller i frikvartererne, eller i en understøttende undervisning. Men det skal hele tiden være med fokus på, at vi ønsker at fremme børnenes læring og børnenes trivsel, mere end vi ønsker om, at vi vil have flere af børnene over i vores foreninger, eller gøre dem mere sundhedsmæssige, aktiv. Der var en i dag, der synes, at det hele handlede om, at de skulle forbrænde kalorier. Og det kan vi jo godt have været vores agenda omkring, men hvis det er noget, vi skal lykkes med ind i skolen, så bliver vi nødt til at tale skolens sprog. Mm. Men de to ting behøver ikke mindst gå mod hinanden, tænker jeg. Du kan jo sagtens både blive bedre til at lære engelsk og tysk og fysik, og hvad du ellers er, man skal lære, mens man går i folkeskolen og andre skole, for den sags skyld, og også blive bedre til at dyrke idræt, tænker jeg. Det kan man godt, men hvis det... Der, hvor vi netop ikke har lykkes med det, det er, hvis vi ikke har fået nuanceret den forståelse af, hvad er det, vi vil med det. Og det er jo ude på den enkelte skole, man skal gøre det. Det er det, den enkelte skoleleder skal gøre. Lærergruppen og personalet skal også tage en snak om det. Fordi jeg kan godt forstå, at det kan være svært for en tysklærer, der skal undervise 7. klasse. Hvis hun ønsker at bringe bevægelse ind, så står de jo med nogle læringsmål og en eksamen, som man skal få eleverne gjort parat til. Og hvis der så samtidig ligger en forventning fra forældrene siden om, at eleverne de skal have bevægelse, fordi de skal forbrænde fedt og blive sundere og lære at blive foreningsaktive og begynde til fodbold, det er ikke sikkert, det lige er tysklærernes agenda. Men det kan jo godt forenes, så skal man bare være afstemt omkring, hvad skal vi med bevægelse på vores skole, og så er der også forskellige bevægelsesformer, de skal lave ind i det. Signe, jeg ved, du var med til debatten tidligere formiddags omkring skolen som idrætsarena. Kan du ikke prøve at sætte nogle ord på den debat, og hvad der blev diskuteret i den pågældende debat? Den var meget bred og blandet, for der sad jo et rigtig bredt panel, det var nemlig tydeligt, der var forskellige dagsordner. Der var nogen, der snakkede rigtig meget den specifikke idrætsgren, de sad med, og så var der nogen, der snakkede sundhedsdiskursen, og så var der hele den her snak omkring bevægelse og en varieret skoledag, og hvordan vi kan hjælpe dem med det i skolens sprog, og den dagsorden, de har. Vi skal hjælpe dem med det, de skal, og det er at skabe læring og trivsel. Og hvordan gør man så det? Det er selvfølgelig det store spørgsmål, som jeg gætter på, at der ikke er noget super nemt svar på. Nej, det er der ikke, fordi det kommer rigtig meget an på de elever, man har. Men den måde, man kan gøre det på, det er ved at inddrage bevægelse som et middel i en varieret skoledag. Og så er det her, hele det her ord idræt, det ser vi jo som idrætsfaget, og der ligger også nogle faglige mål, så det er ikke bare idræt for at få sved på panden og pulsen op. Det er også nogle ting, der er nogle ting, de skal lære der i, nogle faglige begreber og mål, og de skal til prøve osv. Og så kan man bruge noget idræt i form af bevægelse, men bevægelse er noget andet. Det er uden alle regler og dommer og alt muligt på den måde. Ja, for vi er nødt til at kigge mere holistisk på det. Vi er ikke nøjes med at kigge på idrætsfaget, som du har været en time om ugen, 45 minutter eller noget den stil. Det er jo ikke nok. Vi er også nødt til at inddrage resten af skoledagen, og vi er nødt til at inddrage frikvarter og så videre. Ikke? Altså, hvad kan vi gøre for måske i højere grad, end vi gør i dag, og blive ved med at motivere vores unge børn til at bevæge sig, for vi er alle sammen enige om, at bevægelse er faktisk sundt. Ja, og de vil jo gerne, og de bliver glade af det, når de laver bevægelse, også i frikvartererne. Og frikvartererne kan jo være det, der så giver dem inspiration til, hvad man kunne gå til i sin fritid. At der er forskel på skole og fritid, også i forhold til idræt. Mm-hmm.
så kan man jo sige, at vi kan jo i skolen skabe forudsætningerne for, at børn bliver aktive hele livet igennem, herunder også i fritid. Og noget af det, vi har gjort i dansk skole, der er jo kommet nogle koncepter, hvor vi for eksempel laver legepatruljer. Vi laver skolesport, vi uddanner junioridrætsledere, vi laver sæt skolens bevægelse ind i det boglige fag og laver aktivitetsjulekalender i december i stedet for chokoladejulekalender osv. Så man kan jo gribe det an med rigtig mange forskellige angrebsvinkler. Og noget, jeg tror er vigtigt, det er jo blandt andet, når vi kigger på de ældre elever, og ikke anskue dem som nogle passive modtagere af nogen, der kommer og skal lære dem idræt og bevægelse, men i stedet drage dem ind i hele aktiveringen. Og det er noget af det, vi har gode erfaringer med, især omkring vores, det vi kalder junioridrætsledere, hvor vi uddanner dem, altså de ældre elever, ind i et decideret valgfag til at blive junioridrætsledere for nogle yngre elever ind i den understøttende undervisning sammen med en pædagog. Så får både de ældre elever jo en ansvarlig rollemodelsrolle, hvor de selv er aktive og forstår, hvad betyder det at være aktiv, og de yngre elever går ind og er aktive i et trygt fællesskab, hvor de også bevæger sig og lærer nogle grundmotoriske færdigheder. Og så kan det jo være grundstenene for at sende dem videre ud i foreningerne som hjælpetrænere og også instruktører på sigt. Men at give dem det her ansvar, det betyder helt vildt meget for dem. Det vokser de rigtig meget med. Ja, og det er vel sådan et konkret trick, man kan bruge til ligesom at forsøge at få skabt nogle gode rammer og skabt nogle gode ringe i vandet på en eller anden måde. Ja, det er det helt sikkert, fordi de bliver også motiveret af det. De vil gerne bevæge sig, også selvom at mange siger, at de ikke vil, og de gider ikke, og de store er dovne, og de sidder med deres skærme og telefoner og alt muligt. Men hvis de får muligheden for det, og får det her ansvar, så tager de det også. Netop det med skærme og telefoner, det er noget, vi ser af åbenlyse årsager mere i dag, end man gjorde, da jeg i hvert fald gik i folkeskolen. Hvad betyder det for børn, og betyder det, at man skal motivere dem på en anden måde, for at få dem væk fra den der iPad-skærm? Så lige i forhold til bevægelse og idræt i skolen, der har jeg ikke kendskab til at lave nogle analyser af, at skærmtiden det er på bekostning af aktivitet, fordi det er mere i fritiden, man kigger på det. Men det vi kan se, det er jo, at hele didaktikken omkring den måde, vi underviser på inde i skolen, har jo ikke ændret sig de sidste 100 år. Skolen har været i rivende udvikling på alle mulige måder, også under digitalisering og smartboard. Men i måden, vi anskuer den bedste undervisning på, der sidder vi jo stadig stille med eleverne, fordi vi tænker, at det er den måde, de vil lære bedst på. Og det er det, der begynder at komme lidt i opbrud nu også med snakken om den praksisfaglige undervisning og hvordan vi kan bringe det ind. Og det er også her, at krop og bevægelse og den konkrete form for undervisning kan bringes i spil. Fordi der er jo ikke nogen, der siger, at elever lærer bedst ved at sidde stille. Der er rigtig mange elever, der lærer bedre ved at være aktive og bruge deres krop og få konkretiseret noget enormt abstrakt ind gennem nogle bevægelsesaktiviteter eksempelvis. Men er det en svær kamp for jer? Jeg gætter på, at de fleste lærere nok vil sige, at det er den her måde, vi er vant til at gøre det på, eller der er i hvert fald nogen, der vil have den indstilling. Det er den her måde, vi er vant til at gøre det på, og det har fungeret i 100 år, så det har vi faktisk tænkt os at blive ved med. Er det en svær kamp for jer ligesom at forsøge at overbevise nogle mennesker om, at de skal gøre tingene på en lidt anden måde, end den måde, de måske oprindeligt er udlært i at gøre? Det er mega svært. Og der er jo mange led, der skal aktiveres ind i det her. Der er også en læreruddannelse, der skal reformeres lidt og kigges på i forhold til, hvad er det, vi uddanner lærerne i at skulle kunne, når de kommer ud, og hvad er det for en form for didaktik, de bliver oplært i. Så allerede der kunne man jo starte. Men der er også en skoleleder, der skal sætte det på dagsordenen og tage en snak med personalet om at sige, hvad gør vi i vores undervisning, og hvordan kan vi fremme det? Der er en forældregruppe, der skal bakke op om det og ikke stille. Altså, vi lytter jo til nogle skoler, der også kommer og siger, hvorfor der er en lov om bevægelse, og hvorfor har I ikke bevægelse ind i jeres skole? Og så siger de, det har vi faktisk. Vi laver det bare som brain breaks og som en del af vores faglige undervisning, hvor forældrene måske står med en forventning om, at det skal være højintensitetsbevægelse, og de skal svede og fedtforbrænde. Så hele den der forventningsafstemning med hinanden på tværs, tror jeg er rigtig vigtigt for, at det her kan lykkes. Og der har vi da en stor og svær opgave. Men jeg vil så også sige, at jeg synes også, at vi har et godt udgangspunkt som samfund. Vi har en regering, der har dannet en folkeskolelov, som så godt nok bliver kritiseret på mange måder, det er helt med på, men et af elementerne er jo enormt ambitiøse i forhold til, at de har sat bevægelse ind som en del af noget, man skal arbejde med. Det er vi jo et af de eneste lande i hele verden, der har gjort. Og så har vi jo en foreningslov og en udlodningslov, der gør, at vi har enormt mange idrætsorganisationer i Danmark, der gerne vil hjælpe med det her, også ind i skolen. Så udgangspunktet er, synes jeg jo faktisk er godt. Signe, hvis udgangspunktet er godt, så bliver det vel godt på et tidspunkt. Ja, det tror jeg, det gør. Og alle dem, vi møder, de synes jo også, at det kan noget. Altså, det giver enten motivation eller trivsel eller læring, den bevægelse, de laver. De spiller jo rigtig meget med på det og ved, at det har en effekt. Og så er det jo hverdagen, der nogle gange rammer, og det er svært at få det ind. Og så snakker vi jo rigtig meget med skolerne om at få skabt en struktur, som på sigt kan blive en kultur. Så det er noget, de bare gør. Skolernes motionsdag er et eksempel, der nu har kørt i 40 år,
Og det gør de bare. De ved alle sammen, det er fredag, den sidste fredag inden efterårsferien. Og det er jo startet hos Dansk Skoleidræt på et tidspunkt. Men det er jo en struktur, der nu bare er noget, de gør derude. Og det kunne man jo håbe, bevægelsen også blev. Jeg kan i hvert fald sige, at vi har i dag haft Kildeparken her fyldt med masser af elever, der virkelig har givet den gas. Og jeg ved også, der har været skoleledere, der har været skolechefer rundt og følt sig inspireret. Så jeg gætter på, eller jeg håber på, at vi et eller andet sted er på vej den rette retning med at få mere bevægelse ind i folkeskolen. Tusind tak, fordi I kom. Signe Asfjær Rasmussen og Bjørn Nerfeldt. Tak for det. Selv tak.